Jeg er glad for de boglige fag. Jeg er glad for vores matematik. Jeg synes, det er nogle gode matematiklærer, vi har. Der er tid til at forklare tingene grundigt, så man ikke hægter nogen af. De boglige fag, det føles som om, de kommer en rigtig meget ved. Vi har nogle kursusperioder i øjeblikket på nogle uger, og det synes jeg er rigtig sjovt. Og så får vi sådan forskellige udbud, muligheder for, hvad vi kan fordybe os i de her par uger. Det synes jeg er rigtig, rigtig fedt. Det kan jeg godt lide. Jeg er ikke så boglig, men jeg kan rigtig godt lide at fordybe mig alligevel. Jeg synes, det er rigtig, rigtig spændende at have kemi for eksempel, og man bare sidder sådan og bliver sat ind i alt muligt. Måske kommer jeg ikke til at bruge det, men jeg synes, det er rigtig spændende. Og det tænker jeg, lærer man jo også at tænke på en anden måde og i nye baner. Jeg er rigtig meget kreativ bag. Jeg tror ikke, jeg bliver skudsyr og skomager eller pileflitter, men jeg synes, det er sjovt at have det alligevel. Jeg var rigtig glad for plakattegning, for det kunne jeg bruge til noget, også fordi jeg elsker at tegne og måle op, og det synes jeg var helt spændende. Også det med, at man lærer at tænke og arbejde på en anden måde. Altså, det er ikke nødvendigvis alt arbejde og lærdom, der går igennem hjernen og gennem tænkningen, men det kan jo lige så godt gå igennem hånden og den måde, man føler på, og den måde, man selv skaber noget. Det synes jeg giver rigtig meget til kreativiteten og til at udvide sine horisonter. Der er blevet lavet meget på skolens side, mange aktiviteter for at ryste eleverne sammen og skabe bånd på tværs af klasserne. Også på tværs af skolerne, for den sags skyld. I 9. klasse, det for et år siden, der var vi i Odense derovre og havde en projektuge sammen med dem. Og her for måneder siden, der var Michaelskolen inden for Herlev herovre. På vores skole, vi havde også en projektuge her med temaet, hvor det var musik og sådan noget. Det var rigtig, rigtig hyggeligt.